Ja, goddag og velkommen til Kasper og drengene fra Brasilien. Da jeg var en lille dreng, der havde jeg en dejlig julebuk af halm, som jeg sov med hver eneste nat. Jeg elskede den og sov faktisk med den så længe, at det sidst blev anklaget for sodomi. Og bukken blev tvangsfjernet og bor nu på et center for kriseramt halm. Og jeg sidder så her i dag. Men jeg savner min julebuk, og derfor har jeg inviteret dig. Velkommen til Asger de Bono. Tak skal jeg have. Du arbejder meget med halm, jo. Ja, fordi man siger, det med julebuk, det er frygteligt forældet. Det er umoderne, man bruger det slet ikke mere. Er det rigtigt? Hvad gør man så? Så arbejder man med andre ting. Jeg har for eksempel lavet sådan en julekedel. Ja. Man kan næsten ikke se, men det er en kedel. Med halm på? Med halm. Det er jo det, der er finessen, ikke? Så har jeg kommet halm heroppe i. Hvad kan man ellers lave af den type der? Så kan man lave en opslagstavle, eller ja. du kan bestå det. Det er jo sådan en lille bitte ovnrist. Det er sådan en lille ovn? Ja, så okay. kan jeg også krydre det med halm. Hvad med dyr? Det var det, jeg godt kunne lide ved min julebuk. Bruger man slet ikke dyr mere? Ikke, man bruger ikke sådan en gedebuk mere. Det, jeg har prøvet at lave, det er sådan en prototype her. Det er... Kan du se, det er en anaconda. Ja, med halm. Ja, den er 3,40 meter. Når den er helt lang. Okay, meget godt. Men det vil så sige, at alt det med bondegårdsdyrene og alt der på bondegården, det er slut? Ja. Nej, det er det ikke helt, fordi jeg kan lige prøve at hente en, jeg har lavet. Ja, meget spændende. Hold da op, det var en stor... Kan du se, hvad det er? Det ligner en halmballe. Nej, det er en juleballe. En juleballe? Det er meget sjovt, fordi der er en halmballe indeni, men så er kommet halm hele vejen rundt om. Okay. Det er det, der er så fint med sådan noget med halm, så kan man ikke se, hvad der er indeni. Altid. Godt. Tak skal du have, fordi du kom. Det er godt. Og det sidste her, der vil jeg gerne lukke med et lille citat fra dejlige Nødebo Præstegård, og det er det her. Er det jul nu, far? Kom afsted, Svend Skipper, din biske bedst. Ruff!